Stop. Mig og Lasse, vi har fundet på at lave en kostbar channel. Nej, bare en channel. Det går ud på, at vi skal bruge den her vandpistol her. Med den der rygsæk på. Og så skal vi male på muren. Ja, den mur, der er herovre. Så skal vi prøve at se, hvem der bedst kan tegne nogle ting. Lasse, er den snart fyldt op? Okay, nej, det gør jeg. Okay, hvad? Vi klipper lige indtil at han er færdig med det der. Og så står vi derovre og er klar. Sig ses. Så er vi herovre. Ja, og jeg har fundet ud af, at jeg starter. Jeg tror, du skal sætte dig på. Jeg tror, vi starter med at tegne en tændstikler. Vi tager ikke øjnene og sådan noget. Vi tager bare de ting, du har. Der er benene, den der mave, og så armene, og så hovedet. Og det er den her røde mur. Og du starter om 3, 2, 1, nu! Hvordan styrer jeg? Du skal bare trække den der frem og tilbage, så bliver den ved. Fuck, det er svært det her. Ja, det er også derfor, jeg har stået. Okay. Jeg prøver lige et andet sted. Jeg ved ikke, om vi kan se det. Det er alt for svært det her. Okay, prøv at gøre det ned i jorden. Gør det ned i jorden. Vi kan ikke her. Det var et ben. Det var et ben. To. Det blev et meget lille ben. Ja, okay. Okay, så skal vi lige have den der grimme mave der. Godt, så skal vi lige have en arm. 2 arm. Det var den anden arm. Du skulle da godt ind på fødder. Ja, det hedder jorden. Ej, det mangler det også. Det er sgu da min mand. Så er det min tur til at tegne med. Jeg skal godt lige lave et øje. Det blev ikke. Og vi klipper lige. Okay, så er det Lasses tur. Okay. Lad os se, hvad han starter med. Var det benet? Mave. Var det en mave der? Skal vi lige se ham? Indtil videre. Han har et ben der og et ben her. Så har han en smuk arm. En anden arm. Så mangler han det der runde klam. Det der runde hoved. Det er fucking stort. Fuck, mand. Okay, vi klipper lige indtil vi har... Okay, Lasse, prøv lige at gå væk derfra, så skal jeg lige vise min manden. Det er et lille øje. Okay. Yep. Det er så hans mand. Du skal godt give en finger. Nej, Lasse. Det er fint. Og nu vil vi lige afgøre, hvems mand der er bedst. Jeg tror, det bliver Lasses. Nå, men ses. Lasse, du fortæller folk derude, hvem der vandt. Ja. Tromme. Det er... mig! Fuck! Okay, hvad synes du nu, vi skal prøve at tegne? Et hus. Ja, jeg starter den her gang. Okay. Hvor skal vi gøre det henne? Bare gør det lige her, bag de her mænd. Okay. Der var en streg. En længere streg. En mur? En mur, siger han. Der var der vel gulvet, eller var det en til mur? Det er det, der ligger der mellem taget og loftet. Nej, loftet og... Så lad den stoppe hen. Det ser rimelig godt ud indtil videre. Vi har en mur. Vi har taget her. Nej, det der op til loftet. Der har en snart til tag. Hvad er der? Der er masser i. Der er masser i, Lasse. Helvede! Vi klipper lige til vi ved ikke hvad.
igen. Ja, den løb lige tør. Lasse, man kan godt se det. Hey! Og så mangler du lige gulvet. Hvad er det der? Nå. Skal døre. Så her, men går det. Jeg kan lige sige, hvis der er nogen her, der har min by, der har hånden, så synes jeg, I skal prøve at tage til spejder, ja. Nede i Horne. Nede ved Horne Astel skole, der ligger der et lille spejderhus. Der er så sort gitterhus foran. Og det begynder 6:30. Nå, men skal jeg bare begynde? 6:30 skal den høre. Okay. Vi klipper lige. Så er vi tilbage. Nu skal jeg prøve at tegne min streg. Så streg oveni. Så var det en svart film. Så er en streg her. Kom en streg der. Kom en streg der. Okay, så skal vi lige have tag over. Når du vender på der led, Jeg skal se det. jeg ved ikke om vi kan. Okay. Okay, så skal vi have et rundt vindue. Smukt vindue. Det blev meget bedre end jeg. Jeg har sådan set aldrig prøvet det her for på nær, da jeg skulle tegne den der mand. Smuk dør. Og så skal vi lige have et lille vindue herovre. Så afgør vi lige det. Lige, det bliver lidt dør. Og der. Sådan. Så er vi tilbage. Jeg at det blev uafgjort. Ja, de to første herovre. Manden næsten tør. Men så nu skal vi tegne et fuglehus. Det bliver bare nærmest som et hus. Ja, Bare lidt mindre. bare et mindre hus af det her. Og så går der langs en pæl hele vejen. Jeg begynder bare lidt. Han begynder. Det var en pæl. Og så et lille hus. Så går det lige nok. Se min sko. Og taget. Ja. Sådan der. Rippen fod. Jeg skal lige hænge det her op ind i midten. Ja, det blev da rimelig godt fuglehus. Så er det min tur. Vi er sikre på, at den holder sådan en streg der. Sådan en pælerkæde. Ja. Så holder det. Så, klip. What up? Så er Lasse allerede begyndt. Inden jeg er klar. Og det er sådan en tyk pæl, for at sikker. Meget tyk pæl. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til, men han har skumtægt. Dumt. Det er et fuglehus. Pænt hus. Og det er et vindue. Ja, det var Så vist. skal vi have en rød. Lige hvad? Hvad var det? Nå, okay, så... Wow, lavet. Så okay. Nej, okay, så afgør vi lige det. Okay, vi har fundet ud af, at det blev... jeg vandt, så det blev uafgjort. Så nu skal vi begge have hældt. Vi skal lige... Sådan en her, Nu skal fyldt jeg op, lige... ud over os. Sådan en rød en der. Jeg skal lige have den her. Ud over hovedet. Sådan en her. Ja. Vi ved ikke rigtig, hvor meget der kan være der i. Så vi finder lige... Jeg finder lige noget mere vand. Ja. Jeg kommer tilbage. Vi har ikke Derovre. noget tilbage. Nå, men ses til den side. Hvad så? Vi har fundet ud af, at man skal have 2 af sådan nogle der ud over sig. Og Lasse, han tager den første. Ja, okay, så. Lasse. Jeg tager 2 af gangen. Nej, du tager en, så tager jeg en, så tager du en, og så tager jeg en. Og jeg har lige gjort det. Vand ekstra super koldt. Okay, du 3, vil... 2, 1. Det ser sjovt ud. Fuck, det er koldt. Det ser sjovt ud. Okay, jeg skal lige over og fylde op.
Okay, Lasse han er ved sin anden gang. Fordi vi bestemte os for, at hvis jeg tog ind nu, så havde han jo mistet alt kulden, og så ville det ikke være sjovt. Så Lasse, held. Ha! Okay, nu løber der afsted på mig. Kom så. Lidt mere. Okay, var det hele? Ja. Vi skal lige have fyldt dunken op. Så er det min tur. Jeg står på bådmandsstedet. Og jeg begynder. Nej, nu løber den ned i ryggen på mig. Ikke ryggen. Oj, så var heldigt. Det er ikke godt det her. Det er ikke godt. Fuck det rød. Rød kan jeg prøve det. Prøv lige at se. Hans gamle røde trøje. Eller så sort. Det var helt sindssygt. Vi skal lige have fyldt noget mere i. Nej, men sådan der. Så står jeg på bådmandsstedet igen, og det er den der. Var det alt? Nu. Det var det for den her video. Så ses vi. Ses.